en mad. Der er en mad på gang. Er I klar? 3, 2, 1. Og så tænder vi musik. Så er det ikke sjovt mere. Hej, Steina. Hej. Vi går ned gennem gangen. En gysergang. Jeg er helt øde. Der er ingen mennesker. Jeg tror, jeg skal dø nu. Jeg tjekker den gysergang ud, der er helt øde. Han er gyser. Nej, det er han ikke. Han er bare sjov. Nu så. Dum. Dun.